Allez, bon, je suis en bas. Oh my god, c'est qui nous ramène. Oh my god, man. Go du mec. Oh nej, nu går det ned. Oh nej, nu går det ned. Hvad laver I? Oh, vi mangler raid af os. Vi har fucking raid. Hvad? Vi har fucking raid, og så fucking... Oh my god, de kommer... Vi har fucking raid, og så sejler vi rundt i deres fucking sø. Det er nødvendigt, eller så, hvad? Ja, man. Det betyder, at jeg bare får mig igen, men det er bare for mig. Han er over til venstre. Åh, er det lige der? Jo. Han er over til venstre. Åh, er det lige der? Jo. Ja. Ja. Og der er Echo, hi Kevin, hi mig. Hallo mig i fremtiden. Ja, det er fortiden. Ej, fortid! Ej, fortid! Oh, fuck. Oh! Fuck, hvad er det her close one, der? Why the fuck is that word? Oh, okay. Why the fuck is that word? Oh. Oh my god. Fuck, oh, jeg har ikke noget fri, jeg har ikke kunnet det, som vi har før. Oh, shit! Jeg var sted! Obturance! No. No, mate! Allah Akbar. Allah Akbar. Hello, Gavin.